Vi har et spændende program foran os, og det handler meget om, nærmest næsten kun om Burundi i dag, og det tror jeg bestemt ikke, det bliver ringere af. Velkommen til jer alle sammen, og især Lise og Jep. Dem vender vi tilbage til. Det var vist det. Så tror jeg, inden vi giver ordet til Lise og Jep, så synes jeg lige, vi skal folde hænderne, og så lægge den her næste times tid i vor herres hænder også. Far i himlen, tak fordi vi kan mødes også på denne måde. Tak fordi du vil velsigne den næste times tid for os. Vil du være med Lise og Jep, der skal dele deres oplevelser fra Burundi. Vil du også være med dem i Burundi og de andre steder, hvor vi på en særlig måde har en opgave. Tak fordi du også er med alle os. Vi takker også for, at du har givet os mulighed for at støtte vores venner, både med forbøn og omtanke og også med økonomi. Tak for de mange relationer, vi har til folk ude i verden, som har en anden livssituation end os. Tak for det privilegie, det er at have venskab med dem også. Og så beder vi om, at din ånd må være med os, og vi vil også udtrykke vores taknemmelighed for, at vi er privilegeret i vores del af verden, og vi også kan få lov at dele det med andre. Og vi takker også for, at vi nu kan lytte til nogle gode historier på noget af det gode arbejde, der foregår ude i verden. I dit eget navn beder vi. Amen. Og så vil jeg lige om lidt give ordet over til Lise først, og senere Jep. Jeg kan jo se, at det stort set kun er kendte ansigter, der er med, så jeg behøver ikke at fortælle, at vi kører de her online-seminarer. Vi har sådan set besluttet, at vi fortsætter med det, i hvert fald frem til sommer. Og der vil jeg lige til slut nævne, hvad det kommer til at handle om næste gang. Men mens at jeg lige finder en præsentation frem, så kan det være, at Lise, du vil introducere. Ja, vi har jo lige været afsted i vinterferien, Jeppe og jeg. Og det er jo faktisk allerede næsten 2 år siden, at jeg kom hjem, og faktisk også 2,5 år siden Jeppe sidst har været i Burundi, så tiden går hurtigt. Og man kan sige, jeg skulle jo blandt andet besøge det her landbrugsprojekt, som hedder Turime 3. Det betyder jo, at vi dyrker Turime. Og jeg har været så heldig, at jeg har besøgt nogle af de andre landbrugsprojekter, både i BID-regi og i Dusbarane-regi. Og denne her gang var det tæt på hjemmet, kan man sige, fordi det var i området op omkring Rubura, at det her projekt det løber af stablen. Noget af det, som jeg særligt skulle ud og se, det var jo nye dyrkningsmetoder, og så var det så brug af biogødning og biopesticid. Så det var jeg jo lidt spændt på, hvad det indebar. Og Morten, du må gerne skifte slide. Og jeg var sammen med projektlederen Erik, som er herren i den grønne t-shirt der til venstre. Han er en meget, meget kompetent herre, og bortset fra det også en meget, meget festlig mand at være sammen med, altid i godt humør. Og vi skulle ud og besøge en superfarmer. Og en superfarmer, det er jo sådan et lidt sjovt begreb, og det er jo ikke noget, man sådan lige bliver fra den ene dag til den anden, fordi det er jo en, som man kan sige virkelig har været succesfuld med at drive landbrug. Og den her superfarmer Gervais, som vi skulle besøge den her gang, han har faktisk været det 3. projekt, han er med i som deltager. Og der har han så ligesom arbejdet sig op fra at være helt almindelig i projektmålgruppe i det første landbrugsprojekt. Og så har han jo bygget videre på de erfaringer og de ting, han har lært i hvert af projekterne, indtil han nu
er blevet det, der hedder en superfarmer. Og man kan sige, at han har gennem den her viden om nye og bedre dyrkningsmetoder fået bedre udbytte, og dermed også bedre økonomi, og derved har han også kunne købe rigtig meget mere jord, så han nu dyrker i en helt anden skala, end han gjorde til at starte med. Og det er ham, der står i den blå trøje op foran det, der ligner en kostal. Jeg troede også, det var en kostal, men jeg blev klogere, fordi det, jeg skulle se der, det var faktisk, hvordan de laver biogødning. Du må gerne skifte igen, Morten. Og der kan man se, at de slæber komøg og græs ind i den her bygning, og så lægger man ligesom komøg og frisk græs og sådan et affaldsprodukt fra majshøsten, nemlig stænglerne, som man ikke bruger til noget. Det lægger man i lag, men med en særlig plante, som de også er begyndt at dyrke, som hedder Tittonia. Og Tittonia, den har utrolig mange gode egenskaber, fordi den er rigtig god som bunddække, fordi den tilfører jorden rigtig mange gode ting. Den holder også på vandet, og den holder på jorden, hvis det regner for meget. Så kan den bruges som grøngødning, det vil sige, at man kan hakke den i stykker og drysse den direkte ud på sin mark, hvis man vil det. Men den har også den egenskab, at den faktisk booster især bønner og majs, hvis man planter den sammen med dem i markerne. Men så indeholder den altså også nogle rigtig gode ting til det her biogødning. Så man lagde alle de her ting i lag, og så bundvinder man det med jævne mellemrum hen over en måneds tid, og så er det simpelthen klar til at blive brugt som gødning ude i markerne bagefter. Så det er noget, der tager noget tid at bygge det her. Det er jo nærmest sådan en form for kompost, tænker jeg, hvor der så skal frisk komøg i, og så den her grønne plante også. Og det bruger man så til at gøde sine marker med. Og jeg vil sige, at vi så det rigtig meget i området omkring Rubulla, at de her bunker af den her form for gødning, de lå klar til at blive fordelt ude i markerne. Jeppe bemærkede det faktisk også, når han var rundt, at da jeg kom hjem og fortalte ham til, jeg har forresten set på den og den mark, at det ligger, at de har båret det ud og lægger det klar. Ham superfarmeren her, han bliver jo på den måde også en rollemodel for dem både i projektet, men også i lokalområdet. Og han er jo så med til at undervise i de her nye metoder, både at det behandle jorden på og dyrke på. Og det sker også i samarbejde med agronomerne i området, som jo kommer med den her nye viden om, at nu kan man lave gødning på den her måde, i stedet for at købe dyr kunstgødning for eksempel. Og han fortalte ham farmeren her, at fra han startede som helt traditionel dyrker ligesom alle andre i sine små marker, der høstede han måske 60-100 kilo majs per sæson. Og nu er han oppe på 7 tons per sæson. Det vil sige 2 gange om året kan han høste 7 tons majs og 1,5 tons bønner. Og det er selvfølgelig også fordi han har kunne købe mere jord, men det er simpelthen også fordi han har lært nogle mere effektive dyrkningsmetoder igennem det her projekt. Han har også lært nogle andre ting, nemlig at det er godt at opsamle gødning. Det er simpelthen første gang, jeg har set nogen opsamle gødning fra både kaniner og høns. Så han havde lavet sådan et tagrendesystem under sine kanin- og hønsebuer, og så samlede han simpelthen gødning ind også til at putte ud i markerne. Nu er han jo så mand, ham superfarmeren her, men det er faktisk sådan, at i det her projekt, der er 70% af deltagerne i projektet er faktisk kvinder. Derfor er der jo også nogle andre ting med inde i projektet end kun dyrkningsmetoder. Det omhandler også sundhed og ernæring, og der er spar-lånegrupper også. Og nogle af kvinderne udtalte, at nu dyrker de faktisk alt det, de skal bruge i deres husholdning på nær. Altså salt, sukker og olie, det er faktisk det eneste, de har behov for at købe. Så det er jo rigtig, rigtig positivt. Nogle af de her spar-lånegrupper,
er gået sammen og har lavet det, man kalder nu skal du hjælpe mig, Morten, en federation, er det ikke rigtigt, det første step, hvor de er sammen i en lidt større gruppe, og på den måde ligesom kan få lidt mere kapital. Og de havde købt en kværn og sat op i en lille landsby på den anden side af Ruhra, og den fik vi også lov til at besøge. Den driver de så i fællesskab, men har en ansat til at passe den. Det var så desværre sådan, at når nogen får en god idé, så er der tit andre, der får samme idé, og derfor var der lige pludselig 8 kværne i det her område. Og ikke kun den ene, som de så havde investeret i, men de havde så faktisk indgået en aftale om, at de ville skiftes til at have åbent, så der kun var 2 kværne ad gangen, der havde åbent. Så man skiftede sådan i løbet af ugen, og det er ikke sikkert, at det giver mere forretning, men det kan være, at det føles mere effektivt måske at have mange kunder 2 dage i træk, og så holde pause i nogle dage. Så det er noget af det, vi også kan se, det er, at man slår sig sammen og investerer i nogle ting. Nogle investerer også i køer, for eksempel, som jo er dyre, og så laver man sådan en solidaritetskæde, som vi kalder det, hvor man så lige så stille får kalve delt ud til medlemmer i gruppen. Så alle efterhånden ender med at have en ko. Og hvis du går lidt videre, Morten, så fortsatte vi lidt længere ud, og nu, hvis du kan få lyd på, så har de sådan et slagord i det her projekt, hvis du kan starte, den kan lige køre en gang mere. Jeg ved ikke, om du kan få lyd på den. Der er masser af lyd her på min. Nej, der er ikke lyd ud ved mig i hvert fald. Men de synger, kan jeg afsløre. Jeg skal nok og det de gør, det er, at hver gang de mødes, Jeppe og jeg, vi stussede over det i starten, da vi kom ud i 2021, og tænkte, hvad er det, de råber? Så råbte de, Terembere! Og så svarede de andre, Siganja! Og så tænkte jeg, det der Terembere, det forstod vi godt, for det betyder sådan, lad os ja, altså det er sådan noget med fremskridt og udvikling. Og det andet, det betyder opsparing. Så det er noget med fremskridt og opsparing. Så det er jo sådan ligesom spare-lånegrupperne, der har sådan et slagord. Så det råber de hver gang de mødes. Så det er sådan en ting, hvis vi også skal hilse pænt på at præsentere os selv, så starter man lige med at sige det. Så hvis jeg siger til dem Belle, så råber de Siganja, og så siger jeg Siganja, og så svarer de det andet tilbage. Så det er jo meget festligt. Her kan I se, at de har lavet et meget flot skilt, hvor man kan se, at det er Dutaparane og CKU, der sammen har det her projekt Turime 3. Og her skulle vi så se produktion af biopesticid. Og det var sådan en kombination af 5 forskellige planter, men hvor igen den her Tittonia er en del af mixet. Så de har 5 forskellige planter med hver deres gode egenskaber, som man så hakker først, og så bliver det knust i den her morter. Og hvis du lige bladrer en gang mere, Morten, så kan man se, at man så blander aske i også. Og det hælder man så vand på, og så kan man se på billedet op til højre, at agronomen han er ved at vise, så er der plantedele op til, det er sådan en del, og så fylder man vand op 2 dele mere. Og så skal det røres rundt, og så skal det stå og sumpe godt i en uges tid. Og så er det faktisk klar til at blive brugt som altså insektbekæmpelse på markerne. Så det er en ret nem måde at skaffe sig en form for insektbekæmpelse på, og det er også en ny ting i det her projekt, at man laver sin egen pesticid på den måde. Og den sidste ting i det her projekt, som også var nyt, det er faktisk, at de har inddraget unge, som ikke er gift, i spare-lånegrupperne. Det gør man faktisk meget, meget sjældent, siger de, fordi de siger, jamen unge mennesker, der ikke er gift, de har jo ikke nogen økonomi. Men det har de altså haft held med i det her projekt, så der er en del unge mennesker under 30 år, som er med i spare-lånegrupperne i lokalområdet omkring det her projekt.
Så jeg synes faktisk, det var rigtig positivt at komme ud og se og opleve det der med, hvordan man kan arbejde sig op fra næsten ingenting at have, og til at føle, at nu er man virkelig på vej og kan mærke fremskridt. Og han lavede også Superfarmeren der vandopsamling fra sit tag. Han havde investeret i en solcelle, så han havde lys inde i sit hus i en lille pære. Og hans næste store drøm var faktisk en parabola fjernsyn. Og han mente, det var inden for rækkevidde. Så jeg synes jo, det er rigtig positivt. Han havde også købt en avlsgedebuk for 1 million burundifranc. Det er jo også en slags penge, kan man sige. Men den kan han jo så tjene penge på at bruge til at befrugte geder i området med. Så det var også en form for business, han havde gang i. Så jeg synes faktisk, at det var virkelig positive historier at komme ud og høre. Og det er jo dejligt, når vores projekter går godt. Men også godt at se netop, at der er progression i det, at man kan blive ved med at lægge et nyt lag på og bygge videre på det, man allerede har lært. Og det gælder jo også projektlederne, når de så sammen med de lokale både myndigheder, agronomer og dyrlæger og så videre, at der kommer hele tiden ny viden, som man inddrager i de her projekter. Så det synes jeg jo er rigtig positivt. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har noget, de vil spørge om eller kommentere i forhold til lige præcis det her, fordi det næste er lidt noget andet. Og mens I lige tænker, så kan jeg da lige tilføje, at der er faktisk sådan noget, det de kalder extension officers, altså sådan nogle agronomer på forskellige administrative niveauer, som i princippet skal hjælpe lokalbefolkningen med metoder. Men med så meget andet, så er det system hæftigt underfinansieret. Og det vil sige, at de får i hverken efteruddannelse, de der stakkels agronomer eller noget som helst. Så jeg vil også sige, at vi også hjælper de lokale myndigheder med at gøre deres arbejde, hvis man må være så streng. Og typisk så bliver de inviteret med til de forskellige træninger, sådan så de faktisk får noget ny viden ind, og så kan hjælpe endnu flere end bare dem, der tilfældigvis er med i projektet. Så det er også med til at stille nu i det her tilfælde Dusovarane, den ene partner, godt i lokalsamfundet. Men når det så er sagt, så kan de ikke rigtig kende forskel på Baptistkirken og Dusovarane i det der område, lokalbefolkningen. Så det er sådan lidt, de arbejder også tæt sammen. Men man kan sige noget andet, som var godt at høre, når man kom rundt, det var, at når de så hører vi fra Baptistkirken, og at vi sådan har base i Robur, så siger de, det er der vandet kommer fra, når det kommer. Det får jeg høre lidt mere om lidt senere, men det er jo faktisk også noget af det, man så ved i hele det område der rundt om, sådan, det er jo dem, der har givet os vand. Så det er jo også dejligt at høre, kan man sige. Er der nogen, der har sparet sammen til et spørgsmål? Ellers så tror jeg, vi inviterer Lise til at fortsætte. Ja, så bevæger vi os et helt andet sted hen. Nu skal vi nemlig en tur til museet. Fordi vi var jo så privilegeret, vil jeg sige, at der jo var ordination, imens vi var der. Muligvis, fordi de vidste, at vi kom, havde de planlagt, at det lå den søndag. Det havde de. Og det tænker jeg. Og det var jeg jo rigtig glad for, dels fordi de 19 af de 26, der skulle ordineres, var jo nogen, jeg havde fået lov at undervise på præsteskolen i Robur igennem 2 år, jo, så det var jo nogen, jeg kendte rigtig godt. Og så også fordi kvindenetværket også spiller en stor rolle netop i forhold til deres hustruer. Fordi lige præcis de præstestuderende har kvindenetværket haft et projekt for, hvor vi hjalp deres hustruer, mens de så var afsted på præsteskolen, så har vi haft et lille projekt for deres koner derhjemme i form af køkkenhaver og sparelåne og små husdyr og sådan nogle ting. Så det var jo dejligt, at det lige præcis var dem, der skulle ordineres som den største gruppe. Og som en del i det, så har kvindenetværket dernede, de organiserer så en træning for præstefruerne, og det er så det, vi kan se
nogle af underviserne her. Til venstre har vi formanden for kvindedepartementet i Burundi, Consolate, som er sundhedsuddannet. Hun har tidligere arbejdet på klinikken i Rubula, men arbejder nu på en privat klinik nede i Bujumbura. I midten har vi Special Advisor for kvindedepartementet, Angelique, som er hende, der har taget en Ph.D. i teologi, blandt andet støttet herhjemmefra. Og til sidst så har vi præstefruen fra Rubula, Anne-Marie, som er næstformand i kvindedepartementet. Og de her 3 damer var nogle af underviserne til de her præstefruer, og jeg vil sige, det var meget varierede undervisningsemner, de tog fat på. Det var alt fra hygiejne, både præstekonens personlige hygiejne og god hygiejne i hjemmet, og til hvordan man så er en god rollemodel som præstekone. Og jeg synes lige, Morten, vi skal se nogle af de bibelcitater, der sådan blev hivet frem i den her undervisning, at det hjælper ikke at være smuk, hvis man ikke kan tænke sig om. Og man skal også være en god og mild hustru for sin mand, for ellers så kunne han lige så godt bo i et tørt ørkenland, end at have en sur kone. Og man skal også være dygtig, fordi man skal ikke gøre sin mand skam. Så altså jeg vil sige, der blev ikke sparet på formaningerne til de der nye kommende præstefruer. De skulle jo både være gæstfrie, og de skal stå til rådighed for menigheden, og de skal sørme også huske at stå til rådighed for deres mand, og der blev ikke lagt fingre imellem, vil jeg sige. De er ikke så berøringsangste, de kvinder der, når der ikke er mænd til stede, vil jeg sige, så det er ret underholdende. Og som man kan se på det næste, så har kvindenetværket i Danmark igen givet kjoler til de her kommende præstefruer. Der er rigtig mange af dem, som ikke har særlig meget at gøre med, og derfor så er det måske den eneste nye kjole, de får i de næste mange år. Man får jo sådan en nederdel, som kan enten trækkes ind eller lægges ud, fordi det er bare et langt stykke stof med en løbegang, og så en lang snor, så kan man jo stramme den mere eller mindre til. Og så er der jo et stykke stof, man tager over sig, og så er der en bluse, man har på indenunder. Og jeg vil sige, det regnede, da den del af det stod på, så for det første var det rigtig svært at høre noget, fordi troberegn på bliktag, det gør lidt ved kommunikationen. Men lyset var også rigtig dårligt, så jeg sad og tænkte, det var ikke de mest festlige kjoler, synes jeg, de havde fået valgt den her gang. Men næste dag var det virkelig, virkelig flot at se, så det blev meget, meget festligt til selve ordinationen. Og hvis du bladrer, Morten, så kan man se, at hvis man ikke har været i Musema før, er det selvfølgelig svært at se, men der var virkelig gjort klar til fest oppe på højen, kirkehøjen, hvor det gamle missionærhus, man kalder slottet, ligger. Der havde man bygget sådan et vældig platform, som hædersgæsterne sad på, her iblandt også de kommende præster og deres hustruer, og så var der så et telt nede foran, hvor så, hvad kan man sige, næste led, dem lidt lavere i hierarkiet måske, sad også i skygge, og så dem, der så ikke var så højt på strå, de måtte så sidde ude i solen. Og dem var der rigtig, rigtig mange af os. Der var jo tusindvis af mennesker i Musema. Og vi var jo så også klædt på til fest. Kvindenetværket, de havde sørget for. Jeg havde godt nok taget jeg har selv sådan en festkjole, som jeg havde taget med hjemmefra, men de synes, de kan så godt lide, hvis vi ser lidt ens ud. Så de havde sørget for, at der var en, jeg kunne få på. Du må gerne skifte igen, Morten. Og nu kan man nok, jeg ved ikke, om I kan komme til at høre lyden, men det, der foregår på den lille film, det er, at en af de studerende aflægger sin præsteed, aflægger løfte om, at han vil tjene baptistkirken og vor Herre og sin menighed på den bedst mulige måde. Da de var færdige med at aflægge løfte alle sammen, så kom deres hustruer ned, og så skulle de sådan symbolsk stille sig bag ved deres mænd med hænderne på deres skuldre, og så skulle de så på den måde vise, at de stod sammen. Og så til sidst så blev der jo bedt for dem alle sammen. Så gik de op igen, de her præster, og så fik de ny præsteskjorte med den
med den hvide flip på og kom ned igen, og så blev der bedt for dem alle sammen. Og der var jo fine gæster fra den protestantiske alliance og fra forskellige kirkesamfund. Selv Frelsens Hær var repræsenteret med en kvindelig officer. Det var meget vældigt. Og med i ceremonien var også, at man pensionerede 5 ældre præster. Så hvis Morten lige skifter, så er det sådan, når man går på pension, så får man overrakt for det første et fint diplom rammet ind, så får man en hat, og så får man en stok, og så får man også en kuvert med sådan et pensionsbeløb i. Og deres hustruerne til de pensionerede præster fik så et stykke fint stof. De kunne få lavet sig en kjole af, og det er også kvindenetværket i Danmark, der har givet det. Og til sidst til højre her, der kan man se en af de nyordinerede præster, Dengue Salvatore, som har været i Musema i mange år, og nu skal være i en nystartet menighed, som er startet med hjælp fra Roskilde, nemlig, Kirundo. Så der skal han op og være præst nu her. Så det var vældig, vældig festligt, og vi var rigtig glade for at være med, vil jeg sige, begge to. Vi synes, det var en virkelig fin anledning. Man kan jo blive helt misundelig over, at de har deres egen præsteuddannelse og kan uddanne så mange. Så det var vi vældig, vældig glade for at være med til. Jamen tak for det. Ja. Og I bryder bare ind, hvis der er spørgsmål. Og hvis ikke I gør det, så fortsætter Jeppe nemlig med det rene vand, han har sagt. Det rene vand. Jamen en af de ting, jeg jo sådan plejer, når vi kommer på egen, det er at lige tjekke lidt op på, at det projekt, som vi lavede tilbage i 1819, med støtte fra Rotary og andre omkring vandforsyning til Ubrutter og andre steder, det fungerer, og det er jo klart, det er det vand, jeg selv skal bade i om aftenen, så der er jo en personlig interesse for, at det rent faktisk fungerer. Og når jeg ved, at Morten skal ud næste måned, så er det jo rigtig vigtigt, at det kører det der. Så det var der, og det nye det er, at nu bor vi ikke i Kayanza-provinsen længere. Man har slået Kayanza, Ngozi og Kirundo-provinsen sammen til det, der hedder Butanyerera-provinsen. Det skal man lige øve sig lidt på at sige. Så det er det, der er ret i det. Så hvis du lige går lidt videre, så kan vi se det er et landkort, og ude til venstre ved den blå pil, der har vi kilderne, og så har vi den her 12 km lange forsyningslinje igennem landskabet, hvor vi dengang forsynede omkring 5.500 mennesker der i 2019. Og som så mange andre steder, så er det lykkedes katolikkerne at placere sig ved den røde pil, altså mellem os og så vandkilden, og det er også op ved den grønne pil til sidst der. Sådan er det som regel. Det, der jo er sket, og som vi nok havde en anelse om ville ske, det var, at der flytter folk til, når der kommer vand, og du kan sådan godt glide videre til den næste. Der er sådan lidt billeder fra dengang, hvor alt var godt, og der var meget vand i hanerne. Men befolkningens tal, det stiger, og det gør vandforbruget også, og det betyder så, at dem, der bor ude sidst på enden på linjen, de får ikke så meget vand, som de gjorde engang, og det er jo så også i Ubrutter og de nærliggende høje, det går ud over. Så der udviklede vi lidt en plan B, og den effektuerede vi faktisk allerede i 2019, hvor vi simpelthen, dem der kan huske tilbage i tiden vil vide, at der var et gammelt vandsystem i Ubrutter, som blev etableret i midten af 50'erne, og man har hørt historier om Erik Hagstrøm og min paponkel David, der svømmede rundt i den her tank, som vi bruger stadigvæk, og der er altså nede i dalen, der er der nogle kilder, som giver rigtig meget vand, og dem renoverede vi så og lavede et lidt nyt system med en tank og noget pumpe og værk, som gjorde, at vi kan i hvert fald forsyne Ubrutter og omegn, hvis ellers der er strøm til det. Og det er altid godt at have baghånden. Og når man kigger på det billede der, så kan man godt se, at vi har taget en grøn dal, og så har vi gennemgravet den totalt. Men hvis du tager det næste billede, så kan man jo så se, at nu er det blevet lidt pænere at kigge på, og sådan har det set ud i nogle år. Der er 2 steder, hvor det faktisk er lokale kilder, som man kan hente vand ned, hvis man vil gå de 80 meter ned. Og ellers så har vi vandtanken, hvor der sidder en pumpe i, og så et lille hus, hvor der sidder lidt elektrisk styring og strømmen kommer.
Men derfra kan man pumpe op, og på næste billede, der kan man jo lige, hvis man er teknisk interesseret, se det ventilarrangement, der gør, at vi kan lukke vand det ene eller andet og det tredje sted hen, og endelig så havner det så op i vandtanken til højre i billedet. Og det er jo en gammel en. Tingene, de skal vedligeholdes og repareres, og det har vi da også gjort lidt i. På næste billede, der har vi et billede af den garantireparation, vi var nødt til at lave på en af de store kilder op i Njarkette der, fordi der havde man simpelthen, man skal pakke sådan en kilde med nogle sten rundt om, og man havde også fundet nogle fine sten, man havde ikke lige filmet, at de sten, man bruger, det er sådan nogle, der bliver opløst i vand. Så da den her ligget i vand i stykke tid, så mudrede det hele simpelthen til, og så kom der ikke rigtig vand ud af systemet længere, så der måtte man hen og grave op og sådan nogle ting. Det fik vi lavet i 21, og pumpen nede i dalen, den skal også vedligeholdes, det kan vi se på næste billede. Og der var rigtig mørkt nede i tanken, men så kan I gengæld se et billede af min allerbedste ven ved politiet, nemlig Bertoni og hans AK-47, som han synes, han skulle følge mig med ned i dalen en gang, at vi reparerede på det. Men der er ting, der skal laves, og der skal også lidt økonomi til at få det her til at fungere. Og da vi var færdige med projektet i 19, der fik man også lavet en lille forening, der skulle, eller man blev enige om, at nu skulle der krasses lidt penge ind, sådan at der var penge til at vedligeholde for, og kommunen sagde, det skal vi nok styre. Og det gjorde de så også på den måde, at de samlede penge ind, eller tog pengene, og efter sigende, så blev der også nogle gange udleveret lidt materialer til, at man kunne reparere for. Men så har du et valg i Burundi, det var der sidste år, og så er det jo nemt at blive genvalgt, hvis man siger, at nu skal vand i vandposter, det skal være gratis for befolkningen. Og det vil sige, at de her mennesker, som stod med kladehæfterne og krassede penge ind, jamen dem er der ikke behov for længere. Til gengæld skal staten og kommunen nok sørge for, at der kommer reservedele til, at man kan vedligeholde vandsystemet for. Og vandet er blevet gratis, men de her stumper til at vedligeholde med, og for det kniver det så lidt med. Så jeg sponserede lidt rørdel og noget her, mens jeg var dernede for at holde det her store system kørende. Men ellers så er vi nok så småt ved at gå til den næste plan, og det er sådan set, at vi isolerer hele det, der hedder robutter og uketter og chartersi fra. Der er sådan en rød pil, og der har vi simpelthen sat en kontroventil i, og det vil sige, at vandet det kan kun løbe ind ud fra det store system, men hvis vi begynder at pumpe ned fra dalen i robutter, det er den der gule cirkel og op, jamen så er det kun her lokalt, vi forsyner. Og ulempen med det er, at der kommer en elregning, der skal betales. Lige i øjeblikket, der er det BID, der betaler den elregning, og det er de der sikkert glade for, men derfor er det også lidt tilbageholdende med at bruge det. Så der tales om, at man skal til at give lidt hjælp til strømmen. Og vi har regnet lidt på det, og det koster omkring 400 franc at pumpe en kubikmeter op, og 400 franc, det er jo sådan 40 øre, ikke? For 1000 liter vand. Så det tænker vi godt, at når man har gået op og ned af dalskråningen tilpas længe, så er man interesseret i at spæde lidt til der. Så det er nok sådan, at det kommer til at køre, i hvert fald i tørtiden nu her fremover, hvis man vil være nogenlunde sikker på at have vand der omkring. Og plan C er vi så også begyndt så småt lige, eller har tænkt lidt over, det er egentlig, at vi ligesom i Njarnshøje, ikke så langt væk fra robutter, bruger solceller til at pumpe vand op med i stedet for. Men det kræver så lige, at der er nogen, der kan sponsere sådan nogle solceller der. Det er sådan lige status på vandet, men der er vand, og det meste det er der. Så det er kun et spørgsmål, hvordan man får det frem. Så kan man selvfølgelig spørge, hvordan kan jeg håndtere alt det her, når vi sidder herhjemmefra, og der må jeg jo så bare sige, at man skal bare kende de rigtige mennesker. Og det her billede fik jeg så et par dage før jeg rejste hjem, fordi manden til højre havde overladt 3 millioner brunligfranc til, som han skulle aflevere til manden til venstre. Og manden til venstre, det er Emanuel, som jeg har sådan hyret til, og se lidt efter tingene, dels huset også vand og sådan noget, det går han rundt og holder øje med at skrive og gøre sådan noget. Og manden til højre er et af Gitulus rigtig mange børnebørn, han hedder Adalbert, og han er dels præst, og så er han hovedkasser i baptistkirken i Burundi, så ham kan man godt overlade nogle millioner, og så det, de går de rigtige sted hen. Det er rart nok. Og det er jo lidt det, vi sådan igen lever på, det er jo, at vi har kender de rigtige mennesker, og vi ved, hvem de er, og hvem deres forældre var, og deres bedsteforældre nogle gange også. Og det er sådan lidt
det vice versa. Det gør, at vi behøver ikke at forklare så meget om, hvem vi er. Og det leder sådan lidt over i det næste emne, som handler lidt om netop historien, og nogen har muligvis set, at vi roder lidt med noget 100-års-jubilæum. Det er jo 98 år siden, at vi startede op i Burundi, det vil sige, at 100-års-jubilæet begynder jo at nærme sig. Og der er jo altid anledning til at lige kigge på nogle af de gamle bygninger. Dem har vi masser af billeder af, og jeg har sådan en lille række af, hvordan at slottet, som Lise nævnte før, hvordan det jo så ud i 1945 er det billede herfra jo. Og hvis man så bladrer lidt videre, så som det så ud i 1978. Nu er der blevet farver på, men det ser lidt mere faldende ud. Og så er det så blevet renoveret lidt, og det kan vi så se på det sidste billede. Og det er så cirka 2/3 renoveret lige nu. Det er en anden af Gitulus børnebørn, Gabo Roger, som står for det der. Og i venstre, eller fra midten af venstre, det er pigesovesale i øjeblikket, og over i højre side, der er vist lidt kontor og noget, som man bruger til noget. Og planen er jo nok, at det hele skal renoveres på et tidspunkt. En anden lille sjov ting, hvis man har læst i sine 10 år i Burundi eller sådan et eller andet, det er jo, hvordan det første hus det så ud dengang, og hvordan det ser ud nu. Jeg tænkte, jeg prøver lige at stille mig cirka samme vinkel, som I kan huske det billede, der var fra de gamle bøger. Så det står der også endnu, og murene er de samme, men ellers så er der sket lidt ved det inden da. Men det er ikke bare bygningerne, det handler om. Det kan være sjovt nok, men nok interessant er det jo, de historier, der er, og vi er jo godt forsynet med historier og skrevne beretninger i årbøger og baptisternes ugeblad osv., som missionærer og udvalgsformænd osv., de har kommunikeret. Men noget af det, som vi har forsømt lidt og få samlet op på, det er jo, jamen, hvad for en historie kan Burundi? Og det prøvede vi så lidt, og rigtig godt ville det have været, hvis man for mange år siden havde interviewet nogle af de første præster og sådan nogen, men de er her ikke mere, så vi må ty til deres efterkommere. Og jeg havde sådan skrevet ud et par uger i forvejen, at hvis det var muligt, kunne vi da godt tænke os at tale med efterkommere, børn og børnebørn fra Paulo Sanduku og Gitulu og Sibomana og sådan nogen. Og det skulle de nok kigge på, fik vi at vide, og da vi så landede, så fik vi så at vide, ja, altså, der er en svigerinde til Gitulu, som vil godt vil snakke lidt med os, og vi troede så, at hun var oppe i Rubuta, men hun var så i Bujumbura, og det fandt vi så ud af. Og så kommer vi til Musema og finder så ud af, at der står så et par stykker, der også godt vil tale med os, eller med mig. Og det er så blandt andet en Kunda Bashaka, som sidder på billedet over til venstre. I højre side er billedet til venstre. Han er blevet en ældre herre, og han var også en af dem, der gik på pension nu her. Så vi spurgte ham jo lidt ind til, hvad han sådan kunne huske fra sin barndom, og han var jo svigersøn til Paulo Sanduku, så han har selvfølgelig også været med sådan fra næsten starten af. Og han fortalte lidt af en spændende historie om, hvordan det var at være lille dreng i Kibati og gå i skole, og når man kom til 3. klasse, så skulle man så gå til Rubuta og gå på kostskole der og så videre. Og hvordan han blev efterfølgende uddannet og sådan nogle ting der. Og en lille sjov ting også, eller interessant ting, det er jo det her med, at jamen, deres forældre, de var jo ikke kristne. Og faktisk en Kunda Bashakas forældre, hans far var heksedoktor, indtil han på sine meget gamle dage blev baptist. Men han synes jo, det er helt naturligt, at børnene de blev sendt i søndagsskoler og i kirker og så videre, ikke? Men han selv holdt sig lidt til den gamle religion, så der har jo været et lidt interessant parløb imellem nyt og gammelt der, og det er der noget af det, vi skal dykke lidt ned i, tænker jeg. Og den samme historie fortæller damerne over til højre faktisk, det er 2 af Gitulus døtre, Fidelité og Edita, og så en af Gitulus svigerinde. Nej, undskyld, svigerdatter. Svigerinde? Okay, ja. Der kom der lidt sjove ting ud af det, altså blandt andet om, hvordan at Gitulu fik. Der var lidt omkring, at de missionærer, vi sendte ud, de mente jo absolut ikke, at man kunne drikke øl og så være baptist samtidig, jo, og det holdt man jo stærkt på. Men så skete der det, Gitulu han kom til Danmark i starten af 60'erne og så, hvordan at man var baptist i Danmark. Og fandt så ud af, at man kunne åbenbart godt drikke lidt øl en gang imellem, og så stadigvæk være medlem af baptistkirken. Så det blev indført op i Rwanda, hvor han var flyttet til i mellemtiden. Og
Og han forklarer Hagstrøm, at når verden den ændrer sig, så er man nogle gange nødt til at ændre sig med den også. Så det var sådan en meget sjov lille anekdote, som jeg ikke kan mindes at have læst i hverken årbøgerne eller nogle af de baptisternes ugeblad, som vi har været i gang med at scanne her på det seneste. Så der kommer mange spændende ting. Selvfølgelig også fortæller de selvfølgelig en masse beretninger også om de mindre spændende ting, altså Uganda i 94 og sådan nogle ting. Men det er jo en ting af det hele. En del af det hele. Det sidste, jeg lige har et par slides fra, det er den nye kirke nede i Bujumbura, i Ngakara. Over bagved, der står den gamle kirke, som blev bygget i 3485. Forrest der er man så ved at lave indgangspartiet, eller fundamentet til indgangspartiet. Der skal være sådan en lille grotte, eller sådan en lille sal nedenunder. Og hvis man lige tager de næste billede, så kan man se, hvordan man forestiller sig, at det skal se ud, når det her det står færdigt. Det er ambitiøst at sige det på den måde. Jeg tror, der er plads til omkring et helt byggeri, der på omkring 4.000 kvadratmeter. Så jeg tænker, man regner med at kunne putte et par tusind mennesker ind i den der store sal, der er omkring 40 meter bred og 40 meter lang. Det er rimelig stort. Om det nok bliver klar til jubilæet her i 28, det bliver lidt spændende at se. Der er nogle gange noget med en hockeystav, hvis det går lidt langsomt i starten, så satser man på, at det skal gå hurtigt til sidst, og det bliver måske nødvendigt i den sammenhæng her, men der bliver arbejdet på sagen i hvert fald. Så kan man altid putte en solnedgang ind til at slutte forestillingen af med, og det har jeg så også valgt at gøre her. Yes, og der er også plads til spørgsmål. Og hvis der er nogen, der måske får frimodighed til at stille et enkelt spørgsmål eller to, så kunne jeg lige måske starte med at spørge Lise om noget med alle de her præstekoner, vi så før. Altså i Danmark, der taler vi jo meget om gender equality og ting og sager. Med det, du fortalte, så var det ligesom om, at meget af dem var ikke slået an. Og hvad tænker du og om det? Og også, at der er jo også en tilbagevendende samtale om, hvorvidt kvinder skal have lov at blive præster på et tidspunkt. Og det synes vi jo, samtidig med, at vi heller ikke vil blande os på ny kolonialistisk stil. Nej, altså det er jo lidt interessant, fordi jeg synes jo for eksempel, man kan jo også kun sidde i bestyrelsen i kvindenetværket, hvis man er gift med en præst. Altså, så vidt jeg er informeret, så er det sådan, det hænger sammen. Og der kan man sige, eller i hvert fald har sådan en ret høj position inden for YBB. Og jeg synes jo i virkeligheden, at de kvinder, dem har jeg jo kendt i 10 år efterhånden. Dem der sidder i bestyrelsen nu, og de har jo enormt meget frihed, synes jeg. Altså, de farter jo land og rige rundt og på egen hånd, og så må deres mænd klare sig derhjemme. Men altså, så kan man sige, de har jo også lidt et andet system, fordi der er jo altid nogen derhjemme, der så laver mad og vasker tøj og passer børnene, i modsætning til hos os, ikke? Altså, de har jo hjælp i hjemmet, alle sammen. Men altså, jeg tænker, de er stadigvæk lidt mere traditionelle, end vi måske er. Men omvendt, så synes jeg jo også, de rykker sig i og med, at altså Angelique for eksempel, som har taget den her Ph.D. i teologi, det kan godt være, at hun ikke kan blive ordineret endnu, men hun må gerne undervise, for eksempel. Hun må gerne prædike. Så det er ikke fordi, man ikke vil bruge hende. Der er jo også, altså de afholder også forskellige anledninger, hvor det er kvinderne, der står for det. Men der er nogle meget traditionelle kønsrollemønstre, som er svære at rykke helt på. Ikke? Altså, det er jo også derfor, de siger, at man ikke kan blive ordineret præst, hvis ikke man er gift, fordi han skal jo have et support system. Der skal jo være en, der tager sig af ham. Han kan jo ikke klare alle de opgaver, hvis ikke der er nogen derhjemme til at tage sig af ham. Det er jo sådan, det er. Så der er selvfølgelig et stykke vej endnu, ikke? Men man kan sige, hvis du kigger til Rwanda, hvor der er kvinder, der er blevet ordineret som præster, så synes jeg jo også, de har nogle ret traditionelle kønsrollemønstre i alle andre sammenhænge.
det er jo ikke fordi de kvinder ikke skal passe mand og børn og så videre derhjemme stadigvæk. Altså, Det bliver bare lagt ovenpå. Ja, det bliver faktisk bare lagt ovenpå. Ja. Per, hvis vi lægger an til et spørgsmål, men jeg vil bare lige spørge, oplever du, at de føler, at de er undertrykte, kvinderne? Du har måske næsten svaret på det. Altså, jeg tror, hvis du bevæger dig, man kan sige, det kan godt være nogle af de kvinder, som vi lige mødte, af de kommende præstefruer, at det har meget at gøre også med, hvor meget uddannelse har man fået, for eksempel. Og det har også rigtig meget at gøre med hvad kultur er der i mandens familie og sådan nogle ting. Altså, så jeg synes, det er meget forskelligt fra ægteskab til ægteskab. Men jeg tror, at hvis du kigger på rigtig mange af dem, der ligesom er kommet en lille smule op, så tror jeg ikke, de føler sig specielt undertrykte. Det tror jeg faktisk ikke, de gør. Og det har måske også noget at gøre med den der fornemmelse af, at man bidrager med noget til sin familie. Det har vi jo nogle gange snakket om i vores andre projekter, at hvis man ligesom kommer over, der er ligesom sådan et tipping point, synes jeg, i forhold til det der meget traditionelle, hvor det er manden, der er forsørgeren, det er manden, der er den ansvarlige. Og når man så finder ud af, at kvinden godt kan bidrage, uden at det er en trussel imod mandens rolle i familien, så sker der noget, synes jeg, i dynamikken, hvor man kan sige, at hvis manden ikke ser det som en trussel, og kvinden får lov til at bidrage, så holder man også op med at føle sig undertrykt, selvom der måske stadigvæk er nogle traditionelle rollefordelinger derhjemme. Det er sådan det, jeg oplever, synes jeg. Ja. Per? Ja. Jeg skal lige være sikker, nu du nævnede, og vi så også et billede af Angelique, som du selv var uddannet. Er det hende, der har været i Uganda og arbejde og læse? Ja. Ja, men og det hun så... Nairobi. Jamen, hun har også været i Uganda, hvis det er den samme, vi snakker om. Det det er hende, du har mødt jo. Ja. Da jeg var derude der i 18, var det vel, og vi havde møde med Baptistkirkens ledelse, der lovede de jo meget, at når hun nu er færdig, så skulle hun få lov til at fungere i kirkesamfundet og blive brugt på alle mulige måder. Men det har man så valgt at begrænse til, at hun kan ikke blive præst. Altså man kan sige, hun må jo undervise på deres præsteuddannelser for eksempel. Ja. Både nede i byen og oppe i Rubula. Og hun prædiker. Og så er hun jo så også det, de kalder special advisor for kvinderne i kvindedepartementet, ikke? Så hun har egentlig nok en rolle, synes jeg. Måske ikke lige den rolle, vi havde tænkt umiddelbart, men der tænker jeg jo også, der er vi jo nødt til at arbejde lidt med den kultur, vi er i dernede. Så jeg synes egentlig nok, at hun må nogle ting. Måske går det langsommere, end vi kunne tænke os, men jeg synes, der sker noget. Ja. Godt. Ja, det gør det helt sikkert på nogle områder i hvert fald. Så, men det er jo også et spørgsmål om, hvor meget vi sådan skal overstyre tingene. Jo. Vi forsøger jo at have et, skal vi kalde det, ligeværdigt samarbejde om tingene. Så selvfølgelig er der nogle, kan vi kalde det, ubalancer. Og dem i talsætter vi der også på behørig vis, når det er. Så, men der er et stykke vej nu. Så vi har i øvrigt, Lise og Jeppe havde en fin plakette med hjem fra hende, efter hun havde afsluttet. Den tror jeg, vi ved lejlighed vil overrække til dig, Per, fordi du var bannerfører på det. Men altså i gåseøjne ligeværdigt. Det var jo også det, vi forsøgte, for inden vi nu besluttede at bevilge det her, så var vi jo aftalt vi jo ligeværdigt med Baptistkirkens ledelse i Burundi, hvad der skulle ske med hende, når hun var færdig. Men jeg ved da udmærket godt, at det der ligeværdige er i gåseøjne, fordi man siger jo ikke nej, når vi kommer og spørger om noget. Om vi skal betale, nej. Det er jo det. Ja, jeg sidder lige og kigger, om der er flere spørgsmål. Ja, jeg har et. Kan du høre mig? Ja, kom bare, Bodil. Jamen, tak for jeres gennemgang. Det var virkelig spændende at være tilbage i Musemma. Det har været mit hjem i 3 år, så jeg kunne ikke se huset, men det var... Jeg kan jo fortælle, at dit gamle køkken, det blev lavet om til et soveværelse. Nå, okay. Det blev omindrettet lidt, det hus der, ja.
Men blandingsbatteriet hænger der stadigvæk på væggen. Nå, okay. Ja. Der er lidt til overs. Det er Ja. godt. Jeg er lidt nysgerrig på, Lisa, om kvinderne nogensinde er nysgerrige og spørger dig om, hvordan kvinder har det andre steder end i Burundi. Eller er de bare stolte af, som de har det selv? Fordi det er også stolte folk, altså. Jamen det er det. Altså man kan sige, vi snakker jo om det sådan i bestyrelsessammenhænge, og når jeg har været med til deres træf og sådan nogle ting, hvor vi jo snakker lidt om, hvordan fungerer kvindenetværket i Danmark for eksempel, og hvordan fungerer det i Burundi, men også det med, at vi jo faktisk har, hvordan vores ledelse i BID er skruet sammen. Det der med, at altså lige nu er det jo, kan man sige, at de synes jo, det er meget overvældende, at både generalsekretæren og formanden er kvinder, men også at resten af ledelsen er sådan altså 50-50. Ja. Fordi jeg synes, det er måske der, hvor det halter i UEBB, det er, at de har én kvinde i ledelsen. Ja. Men jeg synes tit, jeg oplever, at det er hende, der henter kaffe og vand og kuglepenne og deler blokke ud, og det er altid hende, der bliver sendt ud og lige fikser noget, hvis der er vigtige møder. Så det virker, på mig virker det lidt proforma faktisk. Altså det med, at de har en kvinde i ledelsen, men jeg synes faktisk, at de der kvinder, som har ledende roller i andre ting, de synes bestemt ikke, altså de er ledende roller, altså de har en status og en funktion. Og der tror jeg da egentlig, at de er godt tilfredse. Men man kan sige, at der er jo mange ting, som er svært at sammenligne. De forstår heller ikke helt det der med, at det kan være svært at finde en formand, eller en generalsekretær, eller kandidater til ledelsen, uanset om det er BID, eller om det er kvindenetværket, eller hvad det kan være. Fordi der er jo altid kampvalg hos dem. Ja. Altså, det er jo enormt eftertragtet. Ja. Er det rigtigt, som du siger? Det er her, ikke? Jo, det er rigtigt, som du siger. De fleste kvinder i vores del af verden har også et andet ansvar ved siden af. De skal tænke på, hvordan familien kører og sådan noget. Ja. Men det er en stor forskel. Ja, det er jo spændende. Ja. Altså det er jo en problemstilling, vi måske i hvert fald ikke får løst i dag, og måske heller ikke i vores tid, men jeg synes da bare i min relativt kort karriere, der har tingene der flyttet sig en lille smule fra første gang jeg betrådte jorden. Og jeg tror altså, at det også er noget, der ligesom skal komme på en eller anden måde indenfra. Hvis det kun er noget, vi går og pådutter, som så meget andet gennem tiden, så er det ikke sikkert, at det helt slår rod, måske. Nu kan jeg faktisk se, at tiden er ved at løbe frem om ren undtagelsesvis, og det gør, at det næste punkt, det springer simpelthen over. Jeg havde forberedt lidt om noget VSLA, fordi der er lige lavet noget undersøgelse, men det gemmer jeg simpelthen til en anden gang, og så går jeg bare lige videre til det, vi kalder seneste nyt, inden Per har lovet at runde af. Vi har i Rwanda startet en ny runde op af, ikke af det her hovedprojekt med unge enlige mødre, men en ny runde, hvor vi uddanner, jeg tror det er en 15 stykker af hver, i henholdsvis noget syning og frisør. Og det har vi gjort med midler fra dels nogle menigheder, og så spejderne har været så søde og samle nogle penge ind til deres førstævn. Og så var de af en eller anden grund blevet ved med at samle ind, så de har sendt dobbelt så mange penge, end vi troede. Og det er vi selvfølgelig glade for. Så kan vi få uddannet nogle flere af de her unge enlige mødre. Dem har vi haft på dagsordenen tidligere. Jeg kan afsløre, at i det næste punkt, der hvor der står ansøgninger afsendt, der har vi netop lige lavet en ansøgning til det, der hedder CESU, hvor vi gerne vil lave en fase 2 af et projekt for de her unge enlige mødre, fordi vi fik med et enkelt projekt desværre ikke løst problemet. Vi har fået skubbet lidt til det i den rigtige retning, men der er stadigvæk det, vi kan kalde udækket behov. Vi oplever dog, at der er et andet syn på, i hvert fald i visse områder, et andet syn på, både på kvinder, unge piger, også i kirkerne og hos myndigheder. Så vi håber meget, at vi får det projekt godkendt.
Samtidig har vi også sendt et projekt til Burundi, et nyt børneprojekt i virkeligheden, som vi håber også kan komme igennem. Og så et tredje projekt, vi også har sendt, det er et såkaldt naboskabsprojekt til Ukraine, hvor vi vil hjælpe dels nogle børn med nogle sommerlejre, og så det, man kalder veteraner, han har sagt, altså nogen, der har været ude i krig og kommer hjem mere eller mindre smadret, hvis ikke det er fysisk, så er det i hvert fald psykisk. Og der er allerede nu store, skal vi kalde det, udfordringer i familierelationer. Så det vil vi gerne prøve at hjælpe lidt med, hvis vi kan komme afsted med det. Så med det 3 ansøgninger af sådan et par millioners størrelse eller alle 3, som vi håber, det vil hjælpe lidt på vores lidt slunkne projektportefølje, hvis man kan sige det sådan. Så var ledelsen og jeg var blevet inviteret til gudstjeneste i Holmens Kirke sammen med en ung mand, der hed Frederik, og han har taget sin kone Mary med i anledning af 4 års dagen for russernes indtrængen i Ukraine. Og der kan vi altså se, at de kirkelige er ret aktive også med Ukraine-problematikken. Så vil jeg bare hurtigt nævne, at jeg tager til Rwanda og Burundi for at tjekke op på, om alt det Jeppe og Lisa har fortalt, det overhovedet passer. Gør jeg her sidst i næste uge, og besøger dem. Og så vil jeg lige nævne, at vi holder det næste seminar i den her række. Den 9. april har vi planlagt det til. Og der har vi inviteret den her gruppe, der sidder med jubilæumsforberedelserne, til at fortælle status på det. Og der kan det jo godt være, at Jeppe han igen optræder lidt med, måske ikke de samme røverhistorier, men med nogle af de andre. Men vi prøver at folde det lidt ud, så det ikke kun er historier fra de varme lande, også hvad der er sket herhjemme, og hvad vi håber, der når sker inden 28. Så det var det, tror jeg. Og så har Per lovet at lige runde den her seance af. Det tror jeg lige, vi kan nå inden for tidsrammen. Ja, hvis jeg taler hurtigt, men mange tak til Lisa og Jeppe, fordi I har bragt os med på turen til Burundi, og til Morten for den afsluttende orientering, og tak til alle, der var med og deltager. Som sagt før, så synes vi, det er en form, der giver sin berettigelse, når så mange vælger at bruge en times tid her en torsdag eftermiddag på at høre nyt omkring international mission. Og så vil vi slutte med, at jeg vil bede kort som tak for denne dag, og for tak, fordi vi har været sammen. Hellige Gud og himmelske Far, vi beder dig om, at du vil bevare vores søsterkirker i Rwanda og Burundi. Vi beder om, at du vil være med i det arbejde, der foregår, og om, at vi også alle sammen må have lov til at føle med og leve med. Vi takker dig for vores menigheder, for enhver, der har følger arbejdet med interesse, med offer og med forbøn. Tak, Herre, fordi vi må vide, at du selv er med os, og du vil vise den vej, som vi skal gå. Så beder vi også for Morten på sin rejse til Burundi og Rwanda senere på måneden. Vi beder om, at du vil være med ham, og du beder om, at du vil velsigne ham og styrke ham i de samtaler, han skal have med kirkerne der, så vi må hele tiden finde ud af, hvordan vi bedst er med til at hjælpe og bedst til at samarbejde om det, som betyder noget, at dit ord og dit rige må blive udbredt. Så tak, Herre, fordi du er med os, og tak fordi, at vi må tro, at vi er i dine hænder, uanset hvad tilværelsen ellers måtte bringe. Amen.